handler ikke om mig, men den handler om mennesker. Jeg bliver simpelthen nødt til at sige, var det ikke bare fantastisk godt gået af Miriam, og hun kom igen. Hun er faktisk en af dem, der er med i mit netværk. Dengang hun skulle udkomme den her bog om spire, så spredte hun ud i sit netværk. Er der nogen, der kender nogle steder, hvor jeg kan lave sådan en bogrelease? Så sagde jeg, ja, jeg har lige været ude som drivhus ude på Frederiksberg, derude ved, hvad er det, jord? Der er en have derude, og så er der et universitet. Og så sagde jeg til hende, der skal du lade ud med din bog. Det er det, det handler om. Netværk handler om mennesker, og det her med at hjælpe hinanden, og det koster gratis. Så Miriam, du er simpelthen lige i øjet på det her med netværk, og det som jeg brænder for. Jeg brænder for mennesker. Netværk, det er mennesker, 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 og hjerter, hjerter. Det er jo helt fantastisk også, at Nicolas kommer ind her med sine hjerter og deler ud. Det plejer jeg jo at dele ud af hjerter, fordi det handler om mennesker. Det handler ikke om visitkort. Mange de går ud med deres visitkort til netværksmøder og siger, ja, nu skal vi jo netværke, og så spreder de visitkort ud. Nej, jeg vil gerne vide, hvem er du, og hvem er jeg? Kunne vi have glæde af hinanden? Og på den lange bane kan vi måske have glæde af hinanden og finde ud af, om vi skal dele de der visitkort. Man kan også dele et telefonnummer eller en e-mailadresse, eller på Facebook eller noget andet. Men det handler ikke om at få spredt en masse visitkort. Det handler faktisk om at kende så få rigtige, relevante kontakter, som du ved, hvad du skal bruge til. Hvis du har en hel masse visitkort, eller du har en hel masse i din Facebook, som du ikke aner, hvad du skal bruge til, jamen, hvad er et netværk så? Og så er der mange, der far ud til alle mulige konferencer og kurser. Nu skal vi jo tænke nej, for vi skal ud af netværke. Og jeg er selvstændig herinde på Republikken, så jeg skal ud af netværk. Der er ikke en skid netværk i det der. Og heller ikke sådan, som I sidder her, vel? Det er den dårligste måde at netværke på. Næh, i pausen, der skal I ud og hilse på nogen. Hvor mange af jer har nogen med herinde i dag, I kender? Hvor mange har taget en gæst med? Super. Dem har I fået sludret med nu. Så i pausen, så introducerer du en ny en til din gæst. Hvis du nu har en med, så kan I ikke sige til mig, ej, du skal hilse på Maria, eller du skal hilse på Miriam. Fordi det er det, der er netværket. Det er at dele nogle nye kontakter. Og så handler det om, at vi skal hjælpe hinanden. Du skal kunne give noget. Du skal kunne give nogle andre. Det er ikke dig, der skal ud, men det er dem, du kender i dit netværk. Du skal vide, hvem kan du anbefale til at hjælpe andre. Som da Miriam skulle bruge et sted til sin bogudgivelse, så kunne du sige, jamen, jeg kender et sted. Så netværk, det handler ikke om dig, men det handler om, hvem du kender. Ikke hvor mange du kender, men at du kender de rigtige. Så find ud af, hvem vil du gerne have i dit netværk. Og så gå ud og lede efter dem, og så sig, jeg vil gerne netværk med hende i de lille sko. Fordi du skal ikke kun netværk med dem, der går i røde sko. Du skal ikke netværk med dem, der er helt krab og rum. Rigtig mange af os, vi har en røvfuld i vores netværk, der er nøjagtig man til os selv. Men du skal ud af netværk med opfinderen, med ingeniøren, med hjertemenneskerne, med alle de andre. Du skal samle en hel masse forskellige i dit netværk. Ellers er du ikke en professionel netværker. Så får du ikke inspiration, så får du ikke sparring. Du skal ud og finde dem, som du har lyst til at netværke med. Og jeg tror, der er rigtig mange muligheder herinde på Republikken, og der er så mange spændende mennesker her. Ja, så det, I skal ud og finde alle de der sjove baller, og dem, der har de andre trusser på. Hvordan forbereder du dig, inden du går ud og netværker, sagde jeg engang på et kursus, så var det en, der sagde, jeg tager super sexet undertøj på. Fordi så havde hun det sådan meget bedre, så hun kunne gå ud og møde nogle nye mennesker. Og der er også nogen, der siger, jamen du er så udadvendt, du skal, behøver ikke være udadvendt for at gå ud og møde nye mennesker. Faktisk er dem, der er de dygtigste netværkere, det er dem, der kan lytte, og det er dem, der har få kontakter, men de kender dem, og de ved præcis, hvem det er. Det er som regel de generte, de introverte, og dem, som ikke går ud i verden. Det er min søn, han hedder Sebastian, og han spiller badminton, og for anden gang er han blevet landsmester. Og så spredte her ud i mit netværk og sagde, nu er min søn blevet landsmester for anden gang. Er der nogen, der kender nogen over på den der strip idrætsefterskole? Fordi de har badminton på den højeste linje, og der vil han så gerne ind. Og lige pludselig var der nogen, der kendte nogen, der kendte nogen. På 2 dage gik der, så blev jeg ringet op. Ja, nu er der en klasse til dig, til Sebastian. Han var på venteliste som nummer 8, men så kom han ind. Og så var der nogen på Facebook, der skrev, det er fandme ikke i orden. Nej, bare fordi du kender nogen, der kender nogen, så kommer din søn ind. Jamen, så er det jo. Når vi er nogen, der kender nogen, som kan hjælpe hinanden, så kan du nå bolig, kærester, biler, job, forretning. Men det handler om at kende de rigtige mennesker. Så gå ud i verden og sig, hvad I gerne vil have, og hvem I gerne vil netværke med. Der er altid nogen, der kender nogen. I så, der var et billede af Silas Holst. Er der nogen, der kender Silas Holst? Ham danseren fra Vild med Dans. Jeg sagde i en forsamling som her,
Jeg vil rigtig gerne danse med Silas Holt, så var det inde og sagde, jeg kender hans mor. 7. april, der skal du møde ude på Lille Løvendals Dansinstitut, der kommer Silas Holt. Så alt kan lade sig gøre. Det var bare det, jeg vil sige.